super, drenge. Klasse. Så kører I med siden til. Bum, bum, bum. Sidestep, bum. Og så kommer der en høj bold i stedet for flad, okay? Vi kører. Fint. Bum. Godt, Jeppe. Husk stadig, når I kommer herover, pas på, at I ikke lander. Du lander lidt skråt tilbage, Jeppe. Du kan mærke det. Du lander lidt på ryggen. Husk at stadig skære den fremad, så vi lander sådan lidt her på siden og fremad. Hænderne foran. Yes. Perfekt. Klasse. Super. Godt, Rasmus. God spark derude. Super. Kan du mærke, det var meget bedre? Der er også lidt at holde bolden. Super, Mike. Husk de små step. Små step. Yes, og kom. Fint. Og så hurtigt fødder, hurtigt fødder, hurtigt fødder. Super. Husk, det er det, når I kommer ud efter den sidste kaj, så er det ned. Vær klar. Godt, Jeppe. Ja. Så bytter vi. Spil op. Ja, det er godt. Godt, Rasmus. Kom, vi skal til at score. Spil op. Nej. Spil op. Ja. Der bliver bare smækket igen. Godt score, Jeppe. Ja. Så det er vigtigt, at vi starter offensivt. Så vi ikke står herinde og kugler ud. Bare udfordrer jer selv. Det er sgu lige meget, at man laver en fejl. Så bare tvinger jer ud. Og hvis man laver en fejl, hvad så? Altså, det er jo ligegyldigt. Det er den eneste måde, man bliver bedre på. Ja. Offensiv, Mike. Den har vi! Yes! Sikkert! Jeg var heller ikke ret stor, da jeg var i din alder. Men lige pludselig så begynder du at vokse, og så har du lært alle mulige ting, fordi du var lille. Og så lige pludselig så kan du det hele. Så er vi klar. Husk, stadig offensivt. Kom, Jeppe! Kom, Jeppe! Ja, det er klasse! Hvad? Nej, nej. Han er bare gammel. Jeppe, hvordan har det været at være med i den her fælles træning sammen med Frederik Due? Mega fedt. Og man lærer også en hel masse af det. Hvad med dig, Mike? Hvad siger du til den her fælles træning? Jeg synes, det var godt. Jeg fik meget ud af det. Han er en god coach. Ja, jeg er ikke betalt for at sige det, men... Ej, Frederik, det var næste, jeg skulle til at spørge dig om. Altså, hvordan har det været at som Superliga-spiller skulle træne de her unge gutter? Jamen, det er jo super sjovt at se nogle af de unge drenge ned igennem klubben. Også altså, få sat nogle ansigter på, at der bliver nogle relationer op igennem. Det er jo både givende for os, og det er givende for de unge drenge. Så hvis vi kan lære dem nogle ting og give dem nogle gode råd, så er det jo kun super.